Der er enorm fokus på immunterapi, og nogen har betegnet det som det største gennembrud i kræftbehandling siden indførelse af stråleterapi. Immunterapi virker på rigtig mange patienter og har en rigtig god effekt, men det er desværre ikke på alle. Og Pallons rolle, min rolle, er at være med til at udvælge de patienter, som kan have gavn af denne her rigtig gode nye behandling. I stedet for at rette behandlingen mod kræftcellerne, som vi har her, så retter behandlingen sig faktisk mod de celler, immunceller, som ligger imellem kræftcellerne. Normalt så kan vi godt, når vi går rundt, udvikle enkelte kræftceller, men vores immunsystem fanger dem og finder dem og slår dem ihjel. Problemet med kræft, det er, at nogle gange kan kræften undslippe immunsystemet. Og det kan kræftcellerne gøre på en helt speciel måde, ved at de udvikler nogle små kontakter på overfladen, som kan slukke, som kan faktisk forbinde sig til en lignende kontakt på immuncellerne og slukke dem. Det nye det er, at man har fundet et stof, som kan gå ind og slukke eller fjerne disse kontakter på kræftcellerne. Så nu kan de ikke slukke for immunsystemet. Så nu kan immunsystemet overvinde kræften. De første behandlinger er startet hos patienter med lungekræft og modermærkekræft, men det er helt sikkert, at en lang række andre kræfttyper vil følge efter.